Leif her, og i dag vil jeg snakke om det at købe ny guitar. Ny guitar kan også være brugt guitar, og det kan være, at du ser det her, fordi du skal til at købe din første guitar overhovedet. Det kan også være, at du tænker på at købe en guitar til dit barn eller en i din familie. Det kan også være, at du er en erfaren guitarist, som gerne vil høre mine tanker og mine overvejelser, fordi du ved, at du selv skal købe en ny i morgen, eller du skal måske være vejleder for nogen, der skal købe guitar for første gang. Jeg har i hvert fald en masse ting, som jeg tænker over i forhold til hver gang jeg skal købe en guitar, og jeg sidder og drømmer rigtig, rigtig tit, lige meget hvad bankrådgiveren han synes, så kan jeg godt sidde der og drømme og tænke og forestille mig rigtig mange ting. Hvis man nu vender tilbage til den allerførste guitar, man skal købe i sit liv, der er stadigvæk nogle butikker, som kunne finde på at anbefale den her 3/4-størrelse nylonstrengsguitar, fordi den er blødere i strengene og mere behagelig at spille på. Hvor min overbevisning er, at hvis man drømmer om at købe guitar, fordi man gerne vil spille en eller anden fed rytmeguitar eller en eller anden sej solo i et eller andet band, så skal man starte med at købe en elguitar, fordi jeg ryger man lynhurtigt tilbage til Guitar Hero og drømmen, i stedet for at prøve at leve det ud. Så hvis man tænker på at spille elgitar, så skal man helt klart også starte med at spille på en elgitar. Fordi så holder man motivationen op, noget jeg snakker om i alle mulige andre videoer. Så er der overvejelsen, jamen skal jeg købe en ny guitar, eller skal jeg købe en brugt guitar? Og det er sådan set ligegyldigt, om det er den første guitar nogensinde, man skal have i sit liv, eller om det er guitar nummer 5, 10, eller jeg ved ikke hvad. Hvis jeg skal sige det meget kort, så vil jeg sige, at jeg vil næsten altid kigge efter en brugt guitar. Den eneste grund til, at jeg ikke vil købe en brugt guitar, er, hvis jeg ikke kan finde præcis den model, som jeg har fundet ud af. Det er den, jeg skal have, fordi den løser en eller anden specifikt ønske, jeg har. Ellers så vil jeg altid købe en brugt guitar, fordi jeg synes, det er lidt ligesom med biler, lige så snart man kommer ud af butikken med sin nye guitar, så falder den pænt meget i værdi, og der findes rigtig mange brugte guitarer på markedet. Og det findes der ikke fordi det er dårlige guitarer, men fordi at man som guitarist har man en eller anden drøm om, ah, jeg skal også lige have den, jeg skal også lige have den, jeg skal også lige have den. Og så indimellem så er man nødt til at realisere nogle af dem, man har, og sælge udmærkede brugte guitarer, fordi man udvikler sig og bevæger sig. Så der er mulighed for at finde rigtig mange fede brugte guitarer. Fordelen ved at købe en brugt guitar er også, at man ligesom måske, i hvert fald hvis man har forstand på guitar, kan spotte, hvor der kunne være nogle udfordringer med den her guitar, lad mig sige det sådan. Man kan måske, hvis man starter med at tjekke, at den stemmer i båndene, og tjekker, når man den stemmer faktisk godt, så kan man samtidig se, jamen, hvordan er stolen her placeret. Og måske, hvis der er nogen, der er placeret i yderpunkter, hvor man kan sige, at den kan ikke komme længere tilbage eller længere frem, så er det der, man skal være opmærksom på. Hvis den så måske heller ikke er der, den stemmer i båndene, ups, så kan det faktisk være, at det ikke er muligt at få den til at stemme i båndene. Så jeg vil helt klart starte med at have en tuner med at tjekke, stemmer den i båndene. Det findes der sikkert tusindvis af videoer om, hvordan du kan se at tjekke det, hvis du ikke bare ved det, fordi det er hverdag for dig. Men tjek, stemmer den i båndene, og er stolen i en yderposition, fordi så kan det være et farligt område. Så vil jeg selvfølgelig tjekke, om den rasler eller ikke rasler, og det er noget, om der kan justeres. Jo mere erfaren man er, jo hurtigere kan man afgøre, om halsen er lige eller ej. Det findes der også masser af video om. Men det er i hvert fald super, super vigtigt. Og så tjekke, om den rasler væsentligt nogle bestemte steder. For det kan jo være, at der er nogle bånd, der er slidt helt i bunden. Og så kan det godt være, at båndene, der hvor man lige får det vist først, ej, jamen, nå ja, de er næsten ikke brugte. Hvis man ikke lige får tjekket det hele igennem, så opdager man, gud, hernede, der er båndene måske helt vildt slidt, og det er faktisk, den rasler der. Så er det måske en anden brugt guitar, man skal finde et sted. Du har også mulighed for at tjekke, om der er nogle potmeter, der slet ikke dur, eller om de skratter rigtig meget. Og så har du også, det er noget af det, som jeg vil sige, der er mere vigtigt, om der er en lille smule skrat i potmeter, fordi det kan byttes relativt billigt. Men du kan tjekke, om stemmeskruerne, om de virker, om der er slør i dem, og vigtigst, om den holder stemningen. Hvis den ikke holder stemningen det kvarter, du prøver den, så vil den heller ikke holde stemningen derhjemme. Og hvis du får noget at vide, om der er lige sat nye strenge på, jamen så kan du trække i dem og hæve i dem, og så skulle den gerne kunne stemme op. Og hvis den ikke kan holde stemningen, når du har trukket i strengene et par gange og stemt op, så kan den heller ikke holde stemningen derhjemme. Så vil jeg også sige tak for denne gang, og så kig mig om efter en anden. Så kan man sige,
Der, hvor der kommer en anden type overvejelser ind, det er sådan lidt mere, hvad type guitar man skal vælge. Om man hører til det, som jeg groft sagt vil sige, hører til Fender-kategorien, som er Telecaster, Stratocaster, primært guitar med single coil pickupper som den her, eller om man hører til den type, der vil sigte efter en mere Gibson-agtig guitar med humbucker pickupper, som er mere fyldige i lyden. Og der er fordele og ulemper ved begge ting, afhængig af hvilken stilart man spiller. Hvis man nu spiller metal, hård rock, eller skal spille noget jazz, hvor man gerne vil have fylde i lyden, eller den type blues, som springer ud fra B.B. King eller Gary Moore, eller sådan noget, så vil jeg måske skele til guitar, der er humbuckers, fordi at der er mere fylde i lyden, og til gengæld er der også mindre brum, hvis man nu... Nu prøver jeg at sætte noget skrald på her, og så sige... Nu er den i humbucker-pil. Hvis jeg så skifter til single coil, så kan I høre, så kommer der noget brum. Humbucker, single coil. Der er også lidt forskel her i hvor meget fylde der er i lyden. Og man kan også sige, at nu bliver det lidt mere nørdet, at hvis det er humbuckers, så er dynamikområdet mindre, end der på en single coil pickup. Det betyder ikke, at naboerne klager mindre over humbuckers eller noget, men det betyder, at man som guitarist, så har man en større dynamikområde, at tonerne kan i princippet være mere forfinet og stille med en single coil, at når jeg sidder og kigger på et VU-meter og siger, nu spiller jeg med humbucker og prøver at spille stille her, nu spiller jeg kraftigt. Hvis jeg gør det samme, hvor jeg så gør single coil, at der er dynamikken simpelthen anderledes. Ikke fantastisk, men der er noget der. Og det er også, man kan sige, at hvis man spiller sådan noget mere funky musik, eller mere rytmeagtige roller, man drømmer om at stå og spille, James Brown, eller Uptown Funk, eller hvad ved jeg, så vil jeg måske skele til en guitar med single coil pickupper, fordi det er stilen. Så det er i hvert fald en væsentlig faktor at skele til. Når man så kigger på de to ting, skal man bare også være opmærksom på, at tit så guitarer i Fender-kategorien har længere mesur, at det er en Gibson-guitar, som er det, der hedder short scale, det vil sige, de er lidt kortere. Og jeg har lige prøvet at sætte en Strat op mod en Gibson-guitar, så du rent faktisk kan se, hvad det vil sige, at der er den her forskel. Lad os kigge på det her. Jeg har taget en Strat og sat sadlen ud for sadlen på en Gibson, som er short scale, sådan at vi tydeligt kan se, hvordan båndene langsomt begynder at forskyde sig. Her ved femte bånd begynder det allerede at være en væsentlig forskydning. Når vi når til 12. bånd, så er det, der er 12. bånd her på Gibsonen, der er det her 12. bånd på Straten, så der er det ret tydeligt, det er forskudt. Og vi kan se heroppe på 17. bånd på Gibsonen, det er første gang, at båndene egentlig er lige ud for hinanden igen. Men der er det altså 16. bånd på Straten, hvor det er 17. bånd på Gibsonen. Og det vil sige, at der er selvfølgelig mere plads mellem båndene heroppe på Straten, modsat når man kommer helt længst op. Her så er der ikke særlig meget plads på Gibsonen, men omvendt så betyder det også, at man skal strække væsentligt længere hernede, hvor hvis man er langt nede på halsen, og for eksempel er typen, der ligger 3 toner på hver streng, så er det helt klart en forskel, der kan mærkes. Ja, det var jo en forskel, som er til at tage og føle på, kan man sige, undskyld. Men hvor man kan sige, at der er fordele og ulemper ved begge ting, at en Gibson-gitar, er der kortere mellem båndene heroppe, det vil sige, at det er mindre anstrengende at spille de store stræk, hvis man er typen, der gør det med 3 toner på hver streng på de dybeste strenge, så er det lettere. Omvendt kan man sige, en type med Fender-kategorien, at der er mere plads mellem båndene heroppe. Man kan ikke komme lige så højt op tonalt, men der er mere plads, så det er måske en lille smule mere behageligt at spille heroppe. Igen lidt afhængig af, hvilken type musik man vil spille og ens præferencer. Man kan sige, at hvis man er 10 år, man skal starte med at spille elgitar, så tror jeg, jeg vil skele til en Gibson-type guitar, som er lidt kortere i halsen, fordi ens hænder alligevel ikke er så store, så det er rigelig udfordring med det.
Det var i hvert fald sådan, jeg selv jeg begyndte på en Gibson-gitar. Omvendt kan jeg sige, det er jo også det, der gør, at jeg føler mig mest hjemme på en short-scale-gitar nu om stunder. Men man vokser, og man kan sagtens vende sig. Hvis man starter med at spille på en Gibson-gitar, kan man sagtens vende sig til at spille på en Strat senere. Det er ikke noget problem. Det var lidt om nyt brugt. Det var ikke særlig meget om nyt, fordi jeg synes ikke, der er så meget at sige til nyt. Det, man kan sige, det, der er fordelen ved at købe en ny guitar, det er, at man selvfølgelig, der er noget garanti på tingene, og at der er forhåbentlig en rigtig god service i butikken, der gør, at hvis man skal have den justeret om, eller der skal ske et eller andet efterfølgende, så er der nogen, der kan hjælpe der i butikken med det, og hjælpe med at få den justeret bedst muligt, allerede når man køber den. Og det er jo også rart, og specielt hvis man ikke har nogen til at vejlede med at kigge på alle de her ting, jeg snakker om, der allerede kan være rimelig nørdet, så er det måske der, at det er fornuftigt at købe en ny guitar. Og omvendt de her små ting, hvis der ikke er nogen af de her issues, som jeg bringer på bane, så vil jeg som sagt altid købe en brugt guitar, og så sige, jamen, hvis der er et par meter, der skratter, eller båndene, man ved, de skal skiftes inden for en eller anden periode, så kan man gøre det. Og det stadigvæk er en god og fornuftig, god og fornuftig handel. Så skal vi måske lige bringe sådan noget på bane med, om når man snakker ny og brugt guitar, så er der jo også sådan noget med om den er vintage, om den er så brugt, eller om den er helt sprit ny, eller om det er moderne guitar eller en gammel guitar. Jeg vil sige, det har ikke så stor betydning for mig. Jeg har prøvet vintage guitarer, som var helt fantastisk at spille på, hvor jeg godt kan forstå, at folk de vil betale en formue for dem. Men jeg har også prøvet vintage guitarer, som jeg tænkte, jeg ville ikke engang eje dem, hvis jeg fik dem foræret, fordi jeg ville ikke spille på dem. Altså, og omvendt, jeg har også prøvet moderne guitarer, som jeg tænkte, det her det skulle være det helt nye, hvor man brugte al moderne teknologi til at optimere den, men jeg synes bare ikke, den lyder godt. Og tilsvarende, det her det er jo en moderne guitar, som der er lavet med respekt for de gamle traditioner, men hvor man også har kombineret det med den nye teknologi, og det synes jeg er en fantastisk guitar. Altså, så jeg synes ikke, man bare kan sige, vintage er det rigtige, eller moderne nye guitar er det rigtige. Der findes gode og dårlige inden for begge kategorier, så det vil jeg sige, det er ikke så vigtigt. Men det er vigtigt, at man finder en guitar, og det er faktisk de to vigtigste ting. Det er vigtigt, at man finder en guitar, der kan holde stemningen, fordi hvis den ikke kan holde stemningen, så lyder det dårligt lige meget, hvor meget man gør sig umage, og så mister man lysten. Og det andet det er, at strengene de ligger sådan, at det kan godt være, at man bliver lidt øm i fingrene i starten, når man spiller. Jeg får stadigvæk vabler nogle gange, når jeg øver en eller anden ny teknik, hvor jeg bruger et andet område af fingrene, end jeg normalt bruger. Men strengene skal ligge godt, sådan at man har lyst til at spille på den, og den ømhed, der kan komme, er overskuelig, fordi den er ikke farlig på nogen som helst måde. Og hvis strengene ikke ligger godt, jeg er så passioneret om at spille guitar. Jeg har nogle gange kommet nogle steder og sige, ja, vores barn spiller ikke så meget guitar mere, fordi de klager over det, og så får jeg ragt ind i en guitar, hvor selv jeg, der er så passioneret, tænker, jamen jeg vil altså heller ikke få spillet meget på den her, fordi strengene ligger håbløst højt, eller båndene stikker ud her under halsen, så det er ikke behageligt at spille på. Og så vil jeg bare sige, det kan jeg godt forstå, at der ikke bliver spillet på den. Sæt den på genbrug, og så brug penge på at købe en, for det behøver ikke at være dyrt at finde en god brugt guitar. Jeg vil sige, og så den sidste faktor, det er jo så det der med hjertet, at man skal helst have en guitar, man bare ikke kan lade stå, så man har lyst til, jeg skal lige spille lidt mere på den. Og med der begynder det at blive farligt, fordi måske er man stensikker på, at den og den model i den og den farve er det, der giver ens optimale lyd, og en, der giver lyst til at øve morgen, middag og aften. Men hvis det igen ikke er, hvis den ikke holder stemningen, den ikke er til at spille på, så tror jeg ikke på den faktor særlig længe. Og min første guitar var på ingen måde min drømmegitar. Jeg drømte om en sort Stratocaster, det havde Eric Clapton. Og jeg fik en kopi af sådan en Gibson SG. Og jeg var svært skuffet faktisk, må jeg indrømme. Fordi at det ikke passede til det billede, jeg gerne ville have. Men det var ligesom, hvad min økonomi
rakte til dengang, og min bror han sagde til gengæld, her strengene ligger helt vildt godt, og den stemmer rigtig, rigtig godt. Og der er nogle nye stemmeskruer på, der gør, at den bliver ved med at stemme rigtig, rigtig godt. Og det gjorde faktisk, at jeg blev ved med at spille på den. Og så heldigvis kunne jeg også finde nogle billeder, hvor Clapton han så sad med en Gibson SG, og så tænkte jeg, så kunne jeg forlise med det som 10-årig. Og så med tiden, så tænkte jeg, nu er det tid til at bevæge sig videre og investere en ny guitar. Men der havde jeg også fået øvet længe, fordi jeg havde lyst til at spille længe, fordi det bare var rart at spille på den her guitar, og den lød godt, og den fungerede. Og det er det aller vigtigste. Og også, altså hvis man bare har lidt forstand på guitar, så kan man også, bare når man skruer ned på guitaren og spiller, så kan man høre, den lyder godt, den er defineret i lyden, der kommer noget ud af den, den er ikke helt død og kedelig i lyden. Og så, igen, hvis det ikke er den billigste guitar, så kan man jo også gøre noget med tiden og skifte pick-upperne og rette ind til lige præcis den lyd. Og apropos det der med lyd, hvis man nu er lidt mere erfaren og skal ud og prøve sin guitar, måske tænker, den her, nu betaler jeg en formue for den her nye guitar, og man tror virkelig på, at den lyder godt. Hvis man så bliver lidt skuffet over, at den måske er lidt for ulden, eller den måske er lidt for tynd i lyden, eller et eller andet, så husk lige, at jeg også har lavet en video om det med kabler. Fordi kabler, det betyder altså vildt meget for, hvordan grundlyden er. Så hvis man har en guitar, man tænker, ej, den lyder egentlig godt sådan her, men når jeg sætter strøm på, så lyder den måske lidt ulden, eller et eller andet. Så i stedet for med det samme at sige, at det er dårlige pick-upper, og jeg skal starte med at bruge en formue på at skifte dem, så kan det være, at man bare skal købe, det er heller ikke billigt, men det kan være, at man også bare skal købe et nyt kabel, der gør, at det hele lyder meget, meget bedre. Men det er som sagt den anden video, den har jeg lavet. Den kan du finde, når du er færdig med at se den her. Jeg håber, at det her det har givet en lille smule inspiration til nogle af alle de ting og tanker, jeg gør mig omkring at købe guitar, og man kan blive ved, og vi kan snakke meget mere om materialer og gribbrætter og højden på bånden og sådan noget. Det gør jeg også rigtig gerne. Det bliver bare en anden video. Jamen, ha' det helt fantastisk. Hej så længe.